Patrick, du har jo set mange kampe fra sidelinjen i den her sæson, desværre med den skade. Hvor lang tid er der før, at vi måske kan se dig på banen igen, og hvad er status på skaden? Jamen, alt går virkelig godt, synes jeg. Jeg begynder at træne fuldt med igen, og dog med nogle dage inden stadigvæk, men alt går som det skal, og ja, det ser godt ud, synes jeg. Nu har du så det mindste fået æren af at se mange kampe. Hvad synes du om den præstation, og hvad holdet har leveret den her sæson indtil videre? Er du imponeret af det? Ja, jeg synes, det har været højt niveau, og vi spiller noget af det spil, som vi gerne vil, med noget offensiv fodbold, og så det er dejligt at se på. Hvad tror du kan bidrage med til det hold, når du så endelig kommer tilbage? Jeg håber, at det er noget af det samme, at jeg kan bidrage med et offensivt og godt spil, og så håber jeg bare, at jeg kan hjælpe holdet med at få nogle flere point. I ligger godt lige nu på en tredjeplads. Hvor langt tror du, I kan tage det i år? Tror du, I kan være en fast del af toppen, i hvert fald resten af sæsonen? Ja, det holdmålsætning, den lidt er, at vi skal ligge med der i toppen. Så det ser jeg stærkt på. Patrick, tak for din tid. Tak.